Det er der. Gas is moving in. Ned bunden eller ovenpå? Ned bunden ovenpå. Ovenpå nu. Tak. Slå dig, fik dem. Ja. Fedt. Jeg tror, der er en nedunder. Ja. Der er bare mig her. Rally point mark for you. Nej, nej, nej. Der er noget. Oh, what? What? Nej, der kommer en til, der kommer en til. Nej, jeg fik lige penge. Nej, bro. Okay, det er rekord.